Hej skat. Hvad så? Skal vi drikke stiv i aften? Det har jeg ikke lige helt lyst til, men jeg vil godt tage med dig, Pia, ud i byen. Jamen, det er også helt fint. Det respekterer jeg virkelig. Men kan du ikke tage med i brusen? Så jo, det kan jeg godt. Jeg tror bare, skal jeg billige papbiler med dig. Jeg skal ikke have noget. Fuck, du er kedelig. Altså nej, det er jeg jo ikke. Det er jo usundt, og jeg skal arbejde i morgen, og du kan jo bare drikke det. Det plejer ikke at være et problem. Jamen, jeg skal også køre hjem i aften. Kom nu, Sofie, for helvede! Du kan jo lige så godt bare blive hjemme, så. Okay, så drikker jeg bare et par øller.